Jeg vil vise, hvordan jeg laver udtagninger til Raglan Top Down. Og jeg skelner mellem at lave en udtagning til højre og en udtagning til venstre. Og dem vil jeg så vise her. Jeg har sat markører i, så det jeg gør først nu, det er at jeg strikker hen til mine markører, hvor mine Raglan-udtagninger skal være. Og her skal jeg så lave en, der vender til højre. Og når jeg laver en højre udtagning, så laver jeg den før mine masker, fordi højre og før er med ø. Og en højre udtagning, den laver jeg ved at samle lænken op imellem de to masker. Jeg tager ligesom den bagfra, sætter den op på venstre pind og strikker den i forreste lænke. Og som man kan se, så drejer den nu mod højre. Det var min højre udtagning. Flytter markøren og strikker mine Raglan-masker. Flytter markøren, og efter en markør skal jeg have en venstre udtagning. For venstre er med E, og det er efter også. Min venstre udtagning gør jeg sådan, at jeg samler lænken op, sætter den drejet på, og så strikker jeg ind bag i lænken, sådan så den drejer mod venstre. Nu strikker jeg så over til det næste hold Raglan-masker. Og før min markør skal jeg lave min højre udtagning. Jeg samler lænken op bagfra, sætter den op på pinden og strikker den i forreste lænke. Og jeg laver min venstre udtagning efter, samler lænken op, sætter den drejet på og strikker bagi. Det var venstre. Og nu strikker jeg over til næste sted. Nu er jeg strikket over til det tredje sted. Jeg samler lænken op, sætter den op og strikker i forreste maskedel. Og så laver jeg min venstre. Samler lænken op, sætter den drejet på. Og nu er jeg kommet til de sidste to. Samler igen lænken op, strikker ind den forreste del, og den drejer mod højre. Samler lænken op, sætter den drejet på og strikker ind bagerst, og den drejer mod venstre. Nu er jeg så nået rundt og har vist, hvordan jeg laver de forskellige udtagninger højre før og venstre efter markøren, eller efter ens Raglan-masker. Her kan I så se den færdige trøje, hvor I kan se, at udtagningerne ligger flot på hver sin side og jævnt. Og det er det udtryk, der gør, hvis man bruger de her højre og venstre vendte udtagninger.